Hej YouTube. Hej. Hvordan går det? Jeg skal lige nogle ting. Jeg skal noget arbejde for min mor. Ja. Og så kommer vi ud. I kan nok ikke se mig lige om lidt noget tid. Jeg kan godt se mig. Det går her langt. Og godt. Her bor jeg så. I en by med navn faktisk. Jeg skal lige ud med nogle ting i. Lige nu er der lidt udskuret. Så. Ja, det er lidt skur. Kan lige langsomt rundt. Så jeg kan se det. Ja. Det er min hund. Det skal være muligt. Goddag. Det er en frækket. Det er godt. Godt, sagde det så. Mine numser. I kan kun lige se loftet. Og nu står jeg gider ikke have nogen, jeg lige spiser mig. Det er mandag den 7.10. Klokken er lort om aften. Ja, Mulla. Kom. Den er lort om aftenen, som sagt. Lige om lidt skal jeg ud og komme med min hund. Mule. Helt alene. Det er lidt kedeligt. Så kommer den også. Mulla, kom. Min mor larmer. Fuck, hvad det er, man. Fuck, hvad det er. Ikke noget. Er du med, ikke? Ja. Would you. Det smager så lige vores ører. Ja, ses.